Hej, Jan Knudsen, og jeg vil gerne tale lidt om doTERRAs system til at bygge en succesfuld forretning med eteriske olier. Systemet hedder Edge, og jeg har lavet en dansk oversættelse af et af nøgledokumenterne i det her system. Der findes cirka 5-6 dokumenter, for eksempel kom hurtigt i gang, planen som jeg har her. Så er der et medlemskabsoversigt og et forretningsoversigt og et par andre mindre dokumenter, som følger det her system, og så man skal lære at præsentere og træne sin downline. Det er ikke store sager, det er faktisk temmelig simpelt, og reglen er også, at jo mere simpelt, jo mere effektivt er det også, og lettere at få de her systemer til at virke og duplikere. Så det første, du skal gøre med en ny, der har committet til den her forretning her, det er, at vedkommende skal opsætte en 125 PV LRP-ordre og tilmelde sig den træning, som du har i dit team og din upline, for eksempel din diamond, den træning, der er i teamet. Så skal der sættes nogle mål, det vil sige, hvad er dit mål, skal du finde ud af, din nye committed builder skal sætte sig et mål, finde ud af, hvad der er vigtigt, og hvorfor, og hvornår det skal opnås, og hvordan. Det kan I sætte jer ned og gøre i 2-3 møder. Det er en god idé, og det kan gøres online, men det er også en god idé at lave de møder fysisk. Der er ligesom den regel, når du får en ny i din forretning, så er det din baby. Og hvad er det, når man får en lille baby? Man giver den jo fuld opmærksomhed, og man lader jo ikke andre passe sin baby, i hvert fald ikke, når den er helt nyfødt. Så skal du lave en liste, og den liste, det er sådan et operativt dokument, hvor at du ligesom anfører nogle navne på nogle personer, som du kunne tænke dig at invitere til et infomøde med eteriske olier. Så bliver udstyret, det vil sige, nu begynder du at anskaffe dig olier. Du anskaffer dig eventuelt det her Edge-duplikationssystem, som jeg så er i gang med at oversætte til dansk. Og så kan det også være, at du køber dig nogle bøger med eteriske olier, for at ligesom få lidt viden om de her ting. Og endelig træningsvideoer. Tina, hun har lavet en 12-moduls forretningstræning, og der kan også være engelsk træning, som man kan anskaffe sig fra doTERRA. Det kan vi eventuelt lige prøve at snakke lidt om, hvad det kan være. Der findes jo masser af viser link, men der er jo nogle steder, hvor man kan finde noget rigtig, rigtig, rigtig god træning, hvis det er sådan, at man er interesseret i at høre på det engelske. Den næste opgave, det er, at du skal finde dine 45 første invites. Det vil sige, du skal lave infomøder og præsentere for 45 personer. Det er ligesom det første mål. Og det kan jo foregå over en række møder. Det kan være en til en, eller det kan være en til mange. Lad os sige, at du har 4-5 stykker, det kan være 10, det kan også være 20, hvis det kan komme helt derop. Men pointen er, at din første udfordring, det er at få delt det her budskab med 45 personer. Og det får du hjælp af din upline, som jo så vil stå for de her møder og komme og hjælpe med præsentationen. Og så noterer du jo så simpelthen bare de her navne ned på den her liste her, efterhånden som du får dem inviteret, og krydser af efterhånden også, hvor langt de er kommet, altså det vil sige, at de har deltaget i mødet, om de har fået en medlemspræsentation, om de har fået en forretningspræsentation, og eller eventuelt om de har udtryk for, at de gerne vil forretningen. Så giver man dem en streg, og de kan ende med at få 2 krydser i det her afkrydsningssystem her. Det er en måde, at du ligesom kan holde lidt styr på, hvordan at det skrider frem med dit opgave at præsentere for de første 45.
Og så er der en lille afsnit her, hvor at du kan arbejde lidt med de personlige mål. Og tit i de her forretningssammenhænge, så har man fundet ud af, at 90 dage er en rigtig, rigtig, rigtig god horisont. For vi ved alle sammen, hvis vi sætter mål, der er alt for korte, så er der en tendens til, at der er alt for mange usikkerheder, og at vi mange gange får den her oplevelse af, at vi ikke rigtig når de her mål, fordi de måske er for korte. Men hvis du sætter et mål på 90 dage, så har man ligesom en horisont at arbejde med det her på. Og så kan du også sætte et rigtig langsigtet mål. Det er for eksempel, du kan måske sige, at du gerne vil leve af den her forretning om 3-4 eller 5 år. Eller det kan også være, at du har mindre ambitioner. Det kan også være, at du har rigtig store ambitioner. Og der er ligesom den her regel med, at problemet er ikke, at man sætter for store mål. Det tror folk nogle gange. Problemet er faktisk, at vi sætter for små mål. Så et godt mål, som Bob Proctor han vil sige det, det er sådan et mål, hvor at hårene de rejser sig lidt på hvad skal man sige på armene af dig, at man får lidt gåsehud, fordi at det er virkelig man skal overgå sig selv lidt der. Sæt nogle mål, der lige er på kanten af det, som man nogensinde tror er muligt. Det er der, hvor tingene de bliver allermest spændende. Og så kan du arbejde lidt med at finde ud af, hvorfor du skal nå det mål. Og der er der også en lille teaser til her, at man kan bruge 10 minutter hver dag med at prøve at svare på følgende spørgsmål. Hvis mit langsigtede mål var en realitet i dag, hvordan ville det så ændre mit liv? Og hvad sker der, hvis jeg aldrig når det mål? Prøv at stille sig selv det spørgsmål hver dag. Og så er der en lille succesformel hernede, en arbejdsformel. Man kan hver dag spørge sig selv, hvem kan jeg invitere til et intromøde? Hvem har deltaget i et intromøde, som jeg vil følge op på? Og hvem har signet op, som kan bruge et medlemsoverblik? Hvem bruger produkterne, som kunne have fordel af et forretningsoverblik? Og hvem bygger forretningen, som kan have brug for min support? Og hvad vil jeg gøre i dag eller læse i dag for at udvikle mig selv som en leder? Så er der ugentlige mål, altså deltage i et team og et online møde. Tal med din mentor en gang om ugen. Tal om dine mål. Det er altid godt at repetere mål faktisk. For jo mere man taler om det og repeterer det, jo mere bygger det også ind i underbevidstheden på os. Og hvis der er noget, der er en stærk kraft, så er det den underbevidste kraft. Den mentale kraft, at vi bare tænker en ting, er meget lille i forhold til, hvis det er sådan, vi begynder også rent faktisk at tro på de her ting på det underbevidste plan. Og det gør man ved at repetere. Det er den måde, man bygger den underbevidste styrke op. Og så træn 2-5 mennesker. Nu når du begynder at få nogle folk i dit downline, så begynd at lave nogle aktiviteter og sæt dig for at træne dem i et eller andet inden for den her forretning. Det kan både være i interessante oliesammenhænge, altså i produktet, eller i forretningssammenhæng. Det afhænger jo også lidt om den interesse, der lige er. Og så deltage i et månedligt event hver eneste måned, og deltage selvfølgelig også i events, der kommer på det europæiske plan. Og hvis det er sådan, at man også har råd til det, så når det også er i USA. Så er der på den næste side her et lille opsamlingsdokument, hvor at du kan, når du får en, der bygger forretningen, så kan du begynde at tracke, hvor godt de her mennesker, de, hvad skal man sige, progresser eller fremskrider. Og du kan ligesom lige holde lidt styr på, om de har fået et tilstrækkeligt medlemsoverblik, om de har fået tilstrækkeligt forretningsoverblik, om målet er sat, og om de er kommet godt i gang med kontaktliste, og om de har taget træning i videos. Det kan man lige krydse af her. Og så begynder man ellers at hvad det hedder, notere hver gang, at vedkommende har prospektet en person her, så kan man ligesom tracke, om personen begynder at introducere det her for nogle folk,
Og så igen, så er der et afkrydsningssystem, så kan man ligesom give det, så give det en streg, når at din downline, som bygger, har haft lavet en præsentation til en person, så får det en streg. Og hvis nu den person har signet op, så får det en streg. Hvis personen har fået et medlemskabsoverblik, så får det en streg. Og hvis personen har fået en forretningsoverblik, så får det en streg. Så er det jo kryds, et par krydser, der er. Så det her, det er sådan et operationelt side i dokumentet, hvor du ligesom kan holde lidt styr på, hvad aktiv din downline er af dem, som bygger. Det vil sige din elite. Og ja, den går til 30, så kan man sige, jamen hvis personen har enrollet 30 personer, det er måske et spørgsmål, om du så har behov for at track mere, fordi så er personen blevet så dygtig, at personen er selvkørende. Så kan I jo sådan set bare tage tiden til at holde ferie sammen og hygge sig sammen, fordi det er jo en af de ting, network marketing også handler om. Det er tidsfriheden, ikke? Og vi skal bruge nogle kræfter på at træne hinanden, men på et eller andet tidspunkt, så er den opgave over, og din downline kan klare sig selv. Så, men det betyder jo ikke, at man så ikke længere skal have kontakt, men så betyder det, at den kontakt, man så får, den bliver den mere sjove art. Jamen, vi skal lige på et cruise til Grækenland, eller der er noget andet, vi synes, der er sjovt at gøre sammen. Og så er der en lille... sådan en lille starterplan her, hvor at det er jo det med Dotea, det er betydet, der skal du have en struktur af tre røde æbler under dig. Du vil selvfølgelig signe mange op, men du skal ligesom prøve at fokusere på at finde tre nøglepersoner, som du gerne vil bygge din forretning med, fordi det er nøglen til at nå guldpositionen, og det er også, når du følger den målsætning, så er det også den vej, at du når diamond-positionen. Så det er jo det her med de her nøglepositioner, premiere. Guld er bygget op af premiere, og premiere, det er jo så den ting, man skal arbejde på at få hjælpe sin downline, sin tre downline hen imod. Så bliver du guld, og så repeterer systemet ligesom igen, og så ender du lige pludselig også med at blive diamond. Så det er den her tredeling, der er i Dotea, og så kan du også lige holde lidt øje med, hvordan dine røde æbler der, hvordan de ligesom også finder deres superbyggere, så det kan du ligesom prøve at notere ned. Så det her, det er sådan en lille træ over de folk, du har i dit netværk, som er rigtig dygtige til at bygge forretningen. Så fast track planer her på dansk, og med min danske fortolkning her. Og jeg vil så også prøve at kigge på nogle af de andre dokumenter i Edge-systemet, men det her, det var så det første. Så det næste, jeg vil kigge på, det er medlemsoverblikket og forretningsoverblikket. Hej hej!